altså jeg synes, det er den helt klassiske, er jo, hvad hedder det, måden, hvorpå vores band ligesom startede. Altså det riff, vi jammede til at starte med, ja, som hed Curated, det var det, det hed, ikke? Så vidt jeg husker. Jo. Ja. Et eller andet, men det var i hvert fald, det var jo helt klassisk, hvor det var sådan noget ret hårdt. Altså det var meget sådan noget riff. Jo, riff-rock. Det var riff-rock. Ja. Altså, så det, og det synes jeg da stadigvæk, vi bærer præg af, for det var ligesom lidt det, der startede bandet i sin tid. Det var ligesom det, vi mødtes om. Og det var derfor, vi blev enige om, vi godt kunne lide at spille sammen. Og ja, så vi nok alle sammen hørt en eller anden afart af et riff-rock-band. Ja. Om det var nullernes mange indie-rockbands, eller om det var nogle af de ældre 70'er-rockbands, så tror jeg da helt sikkert, det er sådan, at den guitar, bass, trommer, klaver, ting. Sådan nogle bands, vi alle sammen har hørt meget. Så var der selvfølgelig nogle af os, der havde nogle afstikker, og nogle af de ting. Jeg tror i virkeligheden, det var de afstikker, der gjorde det interessant for os som band. Ja. At altså, vi mødte hinanden, da vi var 14 og 15. Og der er det en fed periode at møde nogen, der har hørt noget musik, man ikke selv har. Og en fed periode at begynde at spille med dem. Og altså, jeg har personligt fået rigtig meget ud af de andres afstikker. Hvad var din afstikker dengang, Mille? Jeg ved ikke, om det var en afstikker. Det var en klar. Okay, hvad var din, hvad var dit, linje? Din linje, dit, det du kom med? Jamen altså, halvdelen af os kommer fra sådan jazzmiljøet, og jeg spillede meget jazz som unge og sådan noget. Så ligesom den blanding af, der var på et tidspunkt, der blev det meget jazzet, blandet med det her riff-rock. Det var næsten for meget. Ja. Men det vil sige, i forhold til faserne, man går igennem, så har det ligesom altid, så ændrer det sig jo altid, altså, når vi går igennem de her faser. Så noget tager vi med, og noget tager vi ikke med. Ja, vi tog riff-rock med over i det, og blandede det med jazz. Det var en spøjs fase. Ja. Jeg kan godt huske det. Ja. Men ja, der var jeg har faktisk aldrig tænkt over det, som om vi har haft sådan en riff-rock-fase og sådan en jazz-fase. Nej. Og så kommer der sådan lidt mere sådan en, hvad var det? Jamen, vi har også haft sådan en indie-pop-fase. Ja, og så har vi også haft meget sådan en undskyld sproget, vi har haft meget sådan en pick-rock-fase også, synes jeg. Altså, som også har været, altså inden over det. Jamen, det havde vi, det var der faktisk, i hvert fald måske lige op til Bug Days, men også lidt, vi snakkede meget om det i den periode, der kan jeg huske. Mm. Så jeg tror lige, jeg vil lige sammen her sige, jeg tror, at det der med genre og kassetænkning, tror jeg aldrig, vi har brugt. Så det er lidt sjovt at sidde og prøve at putte det på det her. Ja. Det skal nok lige siges. Ja, ja. Ja, vi har ikke været igennem sådan nogle helt hårdt scorede faser. Vi har aldrig besluttet os for at være jazzband, eller et pick rock band. Eller et riff rock band. Det er nok derfor, vi har været så mange steder omkring. Og havnet der, hvor vi er i dag, uden sådan. Vi har sikkert, helt sikkert et eller andet klart sted, men det, jeg tror, det er rigtig svært for os, fordi vi har været så meget igennem sammen. Så er det svært for os at sige, hvad det er, hvor vi lige er henne. Altså, man kan selvfølgelig godt se, hvad for nogle andre bands, der man ligger sig lidt oppe af. Eller, men det er sådan, vi har aldrig startet bandet med en klar idé om, at nu vil vi lave det her. Så det har vi stadigvæk, hver gang vi laver en plade, så sådan, kommer helt sikkert til at lyde af os. Og det, man har hørt med fra os før, fordi det er også fire, der spiller det, men vi bilder os selv ind, at vi starter på noget helt nyt, helt fra scratch, ja, hver gang. Sådan synes jeg også, det føles. Ja, altså. Jeg synes, det er vigtigt, at man, i hvert fald for et band som os, at vi ikke er fastlåst i den slags. Mm-hmm. Det er helt klart. Og dermed er det også fedt, at man har været så mange veje omkring og spillet de her. Kan se i retrospekt, at man har været jazzband på et tidspunkt. Ja. Halv jazzband. Ja. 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 Og nogle fronter trukket op der. Ja. Det skal vi ikke nærmere ind på. Vi bruger meget den klassiske historien rundkreds i et øvelokale. Vi har så opgraderet til at fjerne meget af lyden i rummet og køre det i computeren og i headset, så vi kan mixe det og optage det med det samme. Det tror jeg bare, vi har fundet ud af gennem mange år ved at stå og jamme sammen på den gamle, helt gammeldags måde og diskutere alle mulige små detaljer. Bare fundet frem til, at det er meget nemmere at bare indspille det med det samme, så kan man ligesom vise det, man prøver at forklare, i stedet for at diskutere ja, eller snakke sammen.
Vi sådan helt konkret trækker vi meget på de der håndspillede kunstskaber, som vi altså jeg har, altså jeg tror vi alle sammen har en stor respekt for hinandens, hvad hedder det, kunden og gøren på deres instrumenter. Mm. Så det altså det har jo altid været det vi trækker på. Vi er sjældent nogen der bygger et eller andet i en computer eller hvad nu, og så prøver at spille videre på det eller sådan det. Mm. Og så også det der sådan, vi har jo også nogle ting, hvor det er meget sådan noget af dine ting, som du kommer med, og så arbejder vi på det. Eller Esbens ting, som man kommer med, så arbejder vi på det. Mm. Ja. Ja, vi har, altså, jeg tror, vi har både den der med, at der primært to af os kommer med en sang. En mere eller mindre færdig sang, som så bliver vi sammen ligesom raffineret færdig. Mm. Og andre gange, så er det noget, vi alle fire på en eller anden måde jammer op på stedet. Og så har vi altid, måden vi har været sammen på som band, når vi mødes i julekælet, har altid været sådan lidt, bare skabt sådan et riff-kartotek, ja. Tror jeg. Eller riff er et kedeligt ord, eller sådan et groove-kartotek. Så vi har simpelthen bare, så vi har så meget som muligt at trække på, når der så er, du ved. Ja, vi har så mange ting liggende, føler jeg, at det er næsten uoverskueligt, men nogle gange så kommer de jo frem, hvor det så lige er den stemning, man er i. Jamen det. Altså, og så kan man ligesom prøve at se, om man kan raffinere det til et eller andet sammenhængende. Jeg tror bare, det har været vigtigt for os, når det er sådan en band, hvor man står fire mennesker i det øvelokale. Altså, det er vigtigt at føle, at man kommer hjem fra øvelokalet med noget, og hvis man har, altså med noget, man har produceret, så man ligesom får stillet den trang. Det er i hvert fald vigtigt for mig. Mm, så derfor så kan det godt være, at man ikke lige er kommet videre med en eller anden bestemt sang, man har været i gang med, eller hvis man er ved at lave en plade eller noget, men så har man i det mindste holdt sit spilleri ved lige, sit samspil og sit, hvad skal man sige, sin produktivitet. Eller sådan. Mm. Og det tror jeg er meget vigtigt for os som band, det der med, at vi skal være produktive. Hvis der er noget, der sidder fast, så er næste idé. Mm. Og så til sidst, så har man jo rigtig mange bolde i luften, men det er super fedt også. Det er helt klart. Det er på en eller anden måde også vigtigt for os, at det er den, sådan den, jeg vil ikke sige, altså måske fysiske oplevelse af ting, der bliver spillet af os, ikke? Og det kommer til at lyde på en helt, eller det kommer til at føles på en helt særlig måde, og det er det, vi på en eller anden måde altid arbejder for hen imod. Og det er først der, vi sådan er tilfredse. Det er rigtigt. Eller det er også derfor, vi kan være tilfredse med dele eller ting, som er, ikke er en del af noget, eller fuldstændig uafhængig, eller sådan, men hvis det har den der sådan fysiske erfaring af os, der spiller, du ved, så er det som om, det er på en eller anden måde alt det, vi, altid det, vi arbejder hen imod. Fikker. Eller der, hvor vi bliver tilfredsstillet af hinanden. Og så lige for en sidste note, så synes jeg også, at det, hvad hedder det, tit når vi er gået i stå, eller hvis vi ikke rigtig ved, hvad vi skal arbejde på, synes jeg også, at vi har en ret sjov proces med det der med, at så, i hvert fald lige i tiden, når det er meget sådan, så står Esben og plinger nogle lyde, og så bliver det bare til et eller andet. Og det synes jeg er vildt sjovt også. Mm-hmm. Det der med, at der er noget, der, det er sådan en ret speciel følelse, der med, at der er noget, der opstår fra ingenting. Mm. Sådan den der, fordi tit er det noget med, at man har et eller andet riff eller en eller anden ting. Mm. Men det der med, når vi jammer noget, som ikke har været noget før, lige præcis lige nu. Mm-hmm. Sådan, det er ret. Det handler jo om, altså, nu snakker vi også om det grafiske før, så det rum, vi rent grafisk prøver at skabe omkring vores plade, har altid været bundet op af, at vi ligesom gerne, det skal gerne være sådan en forlængelse af det rum, vi selv skaber, når vi er sammen. Mm. Altså det der, det kreative rum, hvor alt kan lade sig gøre på en anden måde. Det kreative rum, hvor man på en anden måde giver slip på nogle af sine, noget af det modstand, man har i sig, og mere ligesom sådan finder en fælles vej, hvor man kan finde ud af at komme fremad. Altså lidt ligesom nu nævnte du før, vi lavede et computerspil, som jo var, det var for ligesom at invitere folk ind i et visuelt univers, hvor de følte, de var inde midt i det hele, og på en eller anden måde stod der sammen med os. Og det tror jeg, det er ligesom fordi, det er det, der giver mening for os, det er, at vi skaber det der, det er det, vi arbejder på hver gang vi mødes, det er at komme hen til det der rum, vi ved er der. Og nogle gange kommer man fire forskellige steder fra at mødes, og finder ikke nødvendigvis lige det rum den dag, men det er ligesom, det er der, hvor de gode ting er, det er, når man lige rammer den,
det der gyldne moment kl. 2 om natten efter en lang øver eller sådan noget, hvor man lige... Præcis.